Mit navn er Morten Nielsen. Jeg er administrerende direktør hos GESA Skandinavien. I år fejrer GESA Skandinavien sit 25-års jubilæum. GESA Skandinavien er en del af den familieejede GESA-koncern, der blev grundlagt i Tyskland tilbage i 1863. GESA Skandinavien har i dag en stærk tilstedeværelse i de nordiske og baltiske lande og arbejder tæt sammen på tværs af landene for at sikre, at vores kunder og samarbejdspartnere modtager den bedst mulige service og support. Jeg kan selv i år fejre 20 års jubilæum hos GESA, de seneste ca. 12 år som direktør, hvor jeg sammen med et hold af dygtige og engagerede kollegaer har været en del af den rivende udvikling, GESA Skandinavien har gennemgået. Vores medarbejdere er dedikerede og erfarne inden for deres respektive fagområder og har en stærk passion for at levere kvalitetsprodukter, løsninger og service. De er altid klar til at bistå og vejlede vores kunder og samarbejdspartnere, så de får den bedst mulige løsning til deres behov. Hos GESA Skandinavien lægger vi stor vægt på udvikling og innovation, og vi arbejder løbende på at forbedre og udvide vores produktportefølje og kompetencer. Vi har et stærkt fokus på at skabe energieffektive løsninger, der kan bidrage til at reducere energiforbruget og forbedre indeklimaet i bygninger. 25 års tilstedeværelse i de nordiske og baltiske lande og med kunden i centrum, det er GESA Skandinavien.